Vinder numrene denne gang her. Ingen kommentarer. Nej, det kan den ikke. Du kigger altså lige højt nok, må jeg sige. Det er nummer 10, 22 og 34, der vinder. Og vi kører igen. Ja, øv. Og vinder for Søløkken 10 kroner for Svalgier deltage. Det er nummer 15, 17 og 29, der vinder. Og vi kører igen. Ja, øv. Så må du med her. 10 kroner koster lige at deltage. Så holder vi. Vinder nummerne denne gang her. Den når ikke til jer. Det er nummer 2, 14 og 26 vinder. Og vi kører igen. 10 kroner koster lige at deltage. Nå, er det fedt? Nu vil jeg gå ud og spise frokost. Ja.